Goddag og velkommen til den her måneds opdatering her på vores markedschallenge. Mit navn er Peter Søndergaard, jeg hedder Real Trading Danmark, og i den her challenge, der sammenligner vi investoren mod swing-traderen og Hamster Trader og credit spreads med optioner, for at se, hvem af dem, som egentlig klarer sig bedst på markedet i år. Formålet med de her videoer er selvfølgelig at se, hvem af de her tre klarer sig bedst. Men det er selvfølgelig også at inspirere og informere om, at der er andre måder at være i markedet på end en klassisk langtidsinvestering i en ETF. De tre investeringstyper, som jeg beskæftiger mig med i den her serie her, giver dig muligheder for at være på markedet på forskellige måder med forskellige formål. Hvis du er langtidsinvestor, så er du typisk ude på at lede efter et afkast om nogle år, endda om mange år. Hvis du køber og holder en aktie eller en ETF, og stille og roligt supplerer op og køber andre aktier, jamen så sigter du efter at kunne bruge pengene en gang om mange år ude i fremtiden. Det her det er den allerbedste måde at blive rig på sigt. Det er selvfølgelig at investere dine aktier klogt. Trading derimod er en anden måde at være i markedet på. Her sigter du ikke efter en gevinst om mange år. Nej, du sigter efter at supplere din indkomst. Måske er det faktisk din hele indkomst, du får igennem din trading. Og det vil sige, at det her med, at når du stiller spørgsmål til en trader, kan du slå markedet, det er faktisk ret ligegyldigt for traderen. Det han er interesseret i, er at vide, om han kan tjene nok penge, eller tjene de penge, han har som målsætning for den her måned. Og der skal vi huske på, at traderen han ikke nødvendigvis laver penge hver dag eller hver uge, men at han i gennemsnit hver eneste måned laver de penge, han skal bruge. Så derfor så har vi en markant forskel på investeringer, som er en måde at få sine sparepenge til at gro på, som vi skal bruge over sigt. Det kan være en livsinvestering, så vi skal bruge pengene en gang. Måske lade dem gå videre i arv til børnene. Måske er det til et hus, en lejlighed, en bil, et eller andet en gang ude i fremtiden. Eller hvis du er trader, jamen så er det simpelthen for at supplere din her og nu indkomst, altså skabe flere penge i den her måned. Hvis du er arbejdstager, som jeg selv er, jamen så kan det være, at du ønsker at kunne betale familiens ferie. Du kan købe en bil over sigt, eller på en eller anden måde skabe en mulighed for at få lidt flere penge til daglig. Vi her ved Real Trading vil til enhver tid opfordre til at investere i dine penge. Sæt dem i nogle gode aktier, nogle gode ETF'er, og hold øje med dem, og så over sigt, så vil de her penge gro, det er helt sikkert. Hvis du derimod gerne vil supplere dine penge, jamen så er en metode, hvor du bruger måske 50-75% af dine opsparingsmidler til investeringer, og resten af penge, det vil sige 50-25%, dem kan du bruge til at trade for. Det betyder, at du både investerer dine penge og bliver rig på sigt, men samtidig stille og roligt bygger dig en viden og erfaring op, samtidig med at du stille og roligt bygger din konto op, til at du kan gå ind og supplere din månedlige indkomst med trading. Vi skal også her understrege, det kan vi jo se på de her trades, vi tager her i programmet, at det er ikke nødvendigvis nemt, og det kræver lidt tid, det kræver lidt opmærksomhed. Det kræver, at du øver dig for at kunne se de her mønstre og tage handlerne. Ligeledes, hvis du gerne vil ind og handle credit spread, som en af traderne gør, så kræver det også, at du sætter dig ned og sætter dig ind i, hvordan optionerne de fungerer. Det har vi selvfølgelig kurser, der kan hjælpe dig med, men du skal bare være opmærksom på, at det her det er ikke en let måde at tjene penge på. Juli måned har ligesom været volatilt. Vi har set både regn og sol her i Danmark, og det samme har vi faktisk gjort på aktiemarkedet. Vi har haft en måned, hvor vi fortsatte juni måneds gode opgang, i hvert fald på det amerikanske marked, og så en hastig trendvending, hvor vi selvfølgelig har sat lidt penge til, og det er det, vi skal se på nu. Det her volatile marked har selvfølgelig påvirket de tre måder at være i markedet på. Det kan vi se, og det skal vi ind og se på lige om lidt. Det er gået lidt op og lidt ned for vores tre investorer her, så lad os straks gå ind og kigge lidt på det. Hvis vi starter her med investoren, jamen så kan vi se, at det er gået noget ud over investeringen i den her måned. Den her næsten 30% pullback, vi har haft på nogle af de store teknologiaktier, men op til en 5-6% her på det amerikanske marked. Hvis vi lynhurtigt lige går over i TradingView, så kan vi se her har vi S&P ETF'en SPY, og her kan vi se, at her har vi altså haft en god tur ned. Og det er så den her nedtur, som vi kan se på vores investeringer. Hvis vi lynhurtigt hopper over her og kigger på de 5 investeringer, som investoren har taget, og som han jo har købt tilbage i januar og ikke rørt ved siden, der er ingen stop-loss, der er ingenting på. Han køber aktierne, og så holder dem uanset hvad der sker. Så kan vi se, at her på
vores OMXC25 ETF, jamen der har vi haft et ret stort drop her de sidste par dage her. Vi har haft en længere periode, hvor vi har kørt lige ud. Og hvis vi hopper videre her på vores Spar Invest globale aktier, man kan jo se et voldsomt drop her fredag. Ligeledes vores, nu skal vi lige have den til at her, vores S&P 500 ETF, et ret stort drop ned. Vores Novo-aktier her har også taget noget af en tur ned her siden slutningen af juni, hvor vi lavede sidste video, og er nu også et godt stykke ned. Og til slut, Seabrain har faktisk været en ret kedelig investering her de sidste par måneder. Den var rigtig god i starten af året, og har faktisk været noget noller siden da. Samlet set, så ser vi her, at investoren han er oppe lige godt 11.000 kroner her i starten af august måned, og at det betyder faktisk, at han har sat han har sat godt 7.000 kroner til den her måned ved ikke at røre en finger. Hvis vi hopper videre og kigger på swingtraderen her, så kan vi også se, at han er faktisk oppe nogle penge. Så lad os lige hoppe over på det, fordi han har jo som alle swingtrader erkendt volatilitet. Når der er høj volatilitet, så skruer vi ned for tempo på vores swingtrades, for det er typisk der, vi bliver stoppet ud. Så vi har taget 4 handler, eller vi har taget profit på 4 handler. Vi er stadig et par stykker andre. Vi havde 2 swing trades, det var F.L. Smith og Meta. Dem tabte vi begge to på. Til gengæld så blev vi stoppet ud af en lidt længere swing trade på Saab, som vi tjente vores penge ind på igen. Samlet set så har vi tjent lige underkanten af 800 kroner. Vi har tjent 779 for helt præcist. Så det betyder, at swingtraderen nu er oppe 4.267 kroner på året. Altså lige omkring 4%. Igen, swingtraderen kigger ikke så meget på den årlige resultat, men mere på det fra det måned til måned. Så den her gang har han haft penge til måske en biograftur med familien på de her 700 kroner, han har lavet. Credit spread traderen, han har også haft en volatil måned. Han har sat nogle penge til, så lad os lige hoppe over og se lidt på det. Når det er sådan, at markedet bliver så volatilt, som det har været den her måned her, jamen så er det der, vi bliver stoppet ud. Vi startede måneden, egentlig vi bliver stoppet ud til med det samme, så havde vi nogle gode dage med en række gode handler, og så begynder vi at vende, og vi havde faktisk et ret stort tab her på en metahandel, som gik den forkerte vej, og et par andre tab her i løbet af måneden, som har været lidt store. Samlet set, så er vi nede godt 5.000 kroner som credit spread trader, eller samlet set på året oppe 13.811 kroner. Det vil sige, at lige nu der fører credit spread traderen stadigvæk, men det er faktisk mest på grund af, at investoren har tabt flere penge, end credit spread traderen har. Så sådan er det. Lad os se, om ikke vi kan få lidt mere styr på markedet, lidt mere ro på markedet, og så få lidt gang i vores handler igen. Credit spread trader, han kører sådan jeg kalder det en pengemaskine, så der kører nogle faste handler, hvor vi lukker 2, 3, 4 spreads om ugen, og det gør egentlig ikke noget, om markedet kører den ene eller den anden vej. Det skal bare være stabilt opad eller stabilt nedad, så kan vi lave vores penge. Alt det her chop op og ned, det er det, der hakker sig i stykker, det er det, vi bliver stoppet ud på. Nøglen til succes som trader er, uanset om du er swing trader, eller om du er credit spread trader, men faktisk også om du har succes som investor, det er en forståelse for dig selv, altså det er selvdisciplin, det er, man kan styre man kan styre alle de følelser, der nu er, når nu markedet dropper så hårdt, som det gør i øjeblikket. Men derudover så er det jo også selvfølgelig, at du kender til aktien, du kender til markedet, hvordan er det markedet reagerer, det er der den tekniske analyse kommer ind i spillet, og selvfølgelig også, hvor er de gode tidspunkter, de gode strategier for at komme ind i aktien. Og det underviser vi her i starten af det vi kalder aktieåret her, som for os starter lidt med skoleåret, starter her i august og september, hvor vi virkelig skal til at komme i gang med aktierne. Det er super godt også lige nu, fordi vi kommer altså ind i en periode, hvor ekstra volatilitet på markedet. Jeg forventer, at den her nedtur, den varer et par uger endnu, og så begynder de amerikanske præsidentvalgs rally at komme ind, og så tror jeg, vi skal til at opad igen. Sådan plejer det i hvert fald at være. Så derfor så er det et rigtig godt tidspunkt at kaste over vores gratis kurser her. Vi holder her 29. august vores kursus i investering med teknisk analyse. Ganske gratis 2 timer, hvor vi går ind og snakker om, hvad du skal kigge efter som investor for at komme ind i de gode investeringer. Du har fundet en god aktie, nu skal du bare finde ud af, hvordan du skal ind i den.
Det andet, det er vores altid populære kurser, som vi har haft over 1000 kursister igennem efterhånden, både på det optaget og vores live-kurser. Det er vores begynderkursus i teknisk analyse og swing trading. Her går vi ind og kigger noget dybere på den tekniske analyse, end vi gør på investeringskurset. Går ind og forklarer risikostyring, forklarer forskellene på investeringer og trading. Hvordan er vi griber tingene an, hvordan handler vi short, og hvordan kan vi tjene penge, når markedet går ned. Og så selvfølgelig også giver en hel masse eksempler på gode swing trading strategier, som skulle sætte dig i stand til hen over efteråret og vinteren og begynde at komme i gang, så du kan tjene lidt ekstra penge i løbet af hver eneste måned. Vi vil selvfølgelig til enhver tid også ønske dig velkommen over i vores fællesskab, hvor vi hver eneste dag og hver eneste uge taler om swing trading. Vores medlemmer de får indtil flere aktieanalyser sendt ud, men også om optionshandler osv. Vi har en helt særlig kanal til det. Så hvis du er i gang med optioner, hvis du er i gang med credit spreads, så er det også en god idé at blive god til den tekniske analyse, og derfra komme i gang med vores options. Vi regner med at holde en live optionskursus en gang i november-december, ligesom vi gjorde sidste år. Jeg håber, som altid, at du kan bruge vores markedschallenge til noget. Jeg synes i hvert fald, den er sjov at lave og interessant at se, hvordan tingene udvikler sig. Der er altid lidt mere bang for the buck, når man rigtig faktisk sidder og kigger på de handler, der bliver gennemgået. Der er ingen snyd. Det her det er de handler, vi har taget. Swing trades, det er vores personlige swing trades over for Real Trading, og credit spread tradesene, det er dem, jeg selv tager. Så der er ikke noget hokus pokus der, eller snyd med tallene. Hvis du kan lide videoerne, så tryk like og abonner. Husk også at gå over på vores hjemmeside, melde til vores kurser og overveje, om ikke du skal være medlem af vores fællesskab her. Vi ses om en måneds tid. Hej.